Hi, og velkommen til næste episode af TV RAF. I dag skal vi kigge på husholdningsfilm. Sådan en her. Fordi at der er noget, jeg aldrig har forstået, og det kan også være, at der er nogen, der kan forklare mig det. Fordi det kan være, at jeg gør det forkert. Men jeg synes aldrig nogensinde, de her takker, der er på her, at de fungerer, som de skal. Eller også har jeg ikke lært at bruge det rigtigt. Men jeg bliver frustreret, når jeg skal tage det. Jeg bliver nærmest aggressiv, når jeg skal prøve at tage det af. Fordi at i stedet for at tage det af, så kommer jeg til at hakke mine fingre ind i det der takker. Så jeg synes bare, at vi lige skal prøve en gang. Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan... Om det lykkes. Jeg skal bruge et stykke husholdningsfilm. Og her er takkerne. Ja, men jeg synes I selv, det går. Det går op, fordi at jeg hiver i den selv. Okay, værsgo. Det er sådan, jeg frigør mit husholdningsind. Det er simpelthen det mest latterlige system, der er nogen, der er kommet op med. Jeg fatter det ikke. Det virker ikke. Og den her husholdningsfilm, Le Chef, den er... Altså, jeg synes, de alle sammen er dårlige, men den her er en af de bedre, fordi den klipper sådan nogenlunde. Men så har jeg en mere her, som faktisk skulle være, som jeg synes, efter min erfaring, det er Rema 1000's, er fuldstændig værdiløs, fordi den slet ikke klipper, den... Har også de her takker, der gør præcis det samme. Fuldstændig ligegyldigt. Og giver ar på fingrene i stedet for. Men du må gerne kommentere det. Lad mig høre, hvad du, om du oplever det samme. Eller om du er bare mesteren i at tage husholdningsfilm. Ha' det godt, og ha' en god.